Hvad er det værste, der kan komme på din pizza? Er det mon Andersen? Men kan man vinde i Speedraw, når alt, hvad vi skal tegne, skal være en pizza? Pizza! Jeg bliver helt sulten bare af tanken. Jeg glemte at kigge, hvad vi skal tegne. Jeg kiggede bare gør. En bi! Du tegner en bi! Åh nej, hvordan vil du tegne en pizza-bi? Jeg tegner bare en bi på pizza. Giga-bi. Åh, det er tidtorten! Jeg ved ikke, hvad jeg ved ikke. Oh my god! What? Hvad er det? Det der, det er pizza, okay? Med en bi på. Okay, to stjerner. Jeg ville have givet den en torden. Det er da verdens bedste bi. Men jeg giver den to for den pizza. What, man? Så er der en eller anden bi, der soler sig på et tæppe, altså. Den spiser pizza. Jeg nåede ikke at tegne. Det er en OK-bi, okay? Okay. Tre. Og fire tegninger. Seriøst? Yeah. Og jeg kom der på tredje. Men jeg vandt. Pizza Monster skal befries. 7 sekunder. Nej! Okay, jeg... Ja, det ved jeg ikke mere. Du skal starte med det der, mand! Er det... Torne, det ligner faktisk en monster. Jeg kan godt se pizzaen. Poppy Playtime Monster. Det er faktisk meget sjovt. Jeg giver den 2. Du har ikke rigtig meget af den. Nej, så har du lavet en pizza krabbe med krabbeklør, mand! Okay, jeg kan godt lide det. Kom så. Hvad? En snegl, Torne. Snegl på vejen, pizza. Du. En pizzasnegl! Okay, jeg tegner min pizza nu. Nu skal jeg tegne sneglen. Starter du med pizzaen? Starter altid med pizzaen, Torben. 12 sekunder. Ja, intet problem. Intet problem. Da! Så! Okay, hvad? Jeg fik tegnet en snegl i går, men den har ikke noget ansigt. Det er ikke en snegl, det der. Jeg har ikke engang lyst til at give den en stjerne. Det er den snegl. Kan du ikke se sneglehuset? Den har ben, Torben! En snegl har ikke ben! Da. Det er en snegl med pizza. Er det en pizza? Jeg giver dem 3 stjerner. Ja, den er god. Den mangler lige nogle øjne, synes jeg, og lidt slimet. Men der er gode ingredienser på. Okay. Osten er lidt tynd, vil jeg sige, men Nu må vi se, om de... Hvad er det her for en game, jeg har været ind i? Prøv lige at se, man. Okay, en blæksprutte-torten. Det har vi tegnet før. Sidste gang tegnede vi den med en ordentlig stor flot... Jeg tegnede den med en ordentlig stor flot numse. Okay, torden brokkes over min ost sidste gang, så måske skal vi gøre lidt mere ved osten den her gang. Bladre ost. Det er alt for tynd lag ost, du lægger på. Men nu er det tid til blæksprutten. Nu er det en octopus i torten, så det er 8 arme, der er på. Nej, jeg glemte tomatsovsen. Hvordan kan du glemme tomatsovsen på en pizza? Jeg har også glemt ost. Hvad? Jeg har fået 2 stykker ost på. Okay. Nej, 4 stykker ost. Det der, det er mere en jellyfish, og den har kun 4 arme. Jeg giver den max 1 stjerne. Ej, hvor den god! Okay, du har faktisk været reddet det lidt med det der. Ja, jeg har fået reddet det. Den er god. Hvad? Nej, det har du bare ikke gjort, men. Nej, hvor er det synd. Okay, fair nok. Og John, jeg gav dig altså 4 stjerner, vil jeg bare lige pointere. Jeg gav altså også dig 4 stjerner, vil jeg pointere. What? Jeg fortjente ikke 4 stjerner, jeg fortjente kun 3. Musik! Hvordan skal vi tegne musik på en pi... Jeg har en idé! Jeg tegner ikke noget. Jeg tegner min idé. Så et par gode pepperoni-skiver. Jeg er allerede færdig. Det her er en genial idé, jeg har fået jer, John. En genial idé. Tegner en italiener, der står og fløjter. Han er tegnet. Jeg tror, min den er super god. Det er i hvert fald musik. Den er udmærket. Nej. Er det en pizzanode? 3 stjerner for din pizzanode. Ja, du finder ud af, hvorfor. Er det din såkaldte italiener? Jeg har blandt nødt til at give den 2 stjerner. Jeg har blandt nødt til at give den 2. Nej. Den er overhovedet ikke dårlig. Han står og spiller musik. Hvad? Vi har samme idé, nemlig. Okay. Prøv at se. Han står okay, der fløjter. Okay, italieneren trækker dog. Vi kan også bare så... Der står en lille kok dernede. En lille italiener kok og fløjter. Ja! Nej, man! Let's go! Damn. Man kan ikke se mig. Torne, jeg tror, de begyndte at lure, hvad det er, der vi tegner her. Ja, ikke? Jeg troede, det var din, man. Der er lidt pizza. Men så er det bare en eller andens. Bliver det da ikke min, Torne? Der mangler så meget. Prøv, du kan da tydeligt se forskel på de 2 gutter, der står inden, den står og fløjter der, og så den anden har hun på pizzaen, der spiller guitar. Jordbærpizza. Jeg har ikke fået tegnet min jordbær endnu. Nej, men det har jeg. Jeg er fuld gang, mand. 30 sekunder, Torten. Skynd dig at få det på. Jeg kunne godt have puttet pepperoni på. Det er ikke et jordbær, det der. Wink, wink. Okay, 1 stjerne. Er det en jordbærpizza?
det? Jeg ved ikke helt, Torn. Jeg kan ikke se det i jordbær, Torn. Jeg er ked af det. Jeg giver den kun 2. Jeg kan ikke se det i jordbær med blødskum. Wow! Hvad er det for en dragfugt? Hold det op, en jordbær skåret midt over det hele. Wow! Okay, det er jordbærdelen, jeg skal kigge efter. Den er ok. Simpelthen. Det er altså også en pizza med jordbær. Jordbærpizza! 2 stjerner! Det, man kan se det der mere end din, Torn. Jeg bliver nødt til at give en 3'er. Nej, gav du kun min 2 stjerner? Ja, for du må godt slet ikke se der jordbær. Hvad? Jeg kom ikke engang på scoreboardet. No! Du skulle have haft mere grønt på. Halloween pizza! Ja, hvordan vil du lave en Halloween-pizza? Græskarpizza, men så... Jeg har en idé. 8 sekunder! Ah! Ja, det er faktisk ikke så godt. Jeg vidste ikke, der var så lidt tid tilbage. Okay. Oh my god, jeg nåede lige ham. Der er dog 10 sekunder tilbage, der tegnede jeg et offer. Jeg giver den 2. Du bliver nødt til at give den mere end 2, man. Hvad? Ej, giv den mere end 2, når der er ikke flere detaljer. Det er græskarp på hovedet, hvor der står... Sup! Hvorfor du myrdet Pickerick? Jeg havde 10 sekunder, da jeg skulle lave den, man. En pizza med en flammus, det kan jeg godt lide. Nej, man! What? Men den var god, Torn. Den var god. Du manglede bare lidt mere ost. Jeg havde ikke tiden, jo. En skildpadde-pizza. Okay. Teenage Mutant Ninja Turtles. Sådan, man! Perfekt pizza her. 100p. Det er en taco, det der. Det er det lidt. Den er faktisk... Jeg kan godt lide den. Jeg giver den 2. Ja. Det er en turtle! Men den er faktisk god. Normalt ville jeg give den 3. Men der er ikke pizza på. Du tegnede Ninja Turtle. Mm. Okay. Og der er så mange detaljer, Torn. Jeg giver den 4. Men jeg tror ikke, han ville bestille med meatballs og pepperoni på. Grøn pepperoni. Prøv lige at se det her, man. Ja, yes. Fortjent. Kan tegne Dream? Grøn! Ja, Torn. Er du klar på Dream? Nej. Sådan der. Det her prikken over i. Det kommer til at gøre, at alle elsker min pizza her. Der er en, der drømmer om mig først, man. Nå, jeg tror, du stod to meet V-man, og ikke Torten V-man. Der er en, der drømmer om pizza. Så får den 2 stjerner. Det ligner dig. Nej. Det er en drøm omkring det vilde vesten. Okay, det vilde vesten fik jeg på ingen måde. Jeg kan gå med til 2 stjerner. Men det er kun fordi, der er noget pizza, men jeg ved ikke helt, om det er en drøm, og der er en, der drømmer om penge. Det kan jeg godt forstå. Det var verdens bedste drøm, okay. Og det er faktisk, jeg prøvede at lave vilde vesten. Det er faktisk ikke så dårligt, de har lavet drømmebobler på den måde med den farve. Det er faktisk ikke bare grimt. Det er faktisk ret pænt. What? Prøv lige at se en lækker. Okay. Greasy meatballs drøm. Det er også det eneste, han ligger bare på den tegning. Og ved du hvad? Han skulle have savlet. Det ville han gøre, han også i drømmen. Han ligger i drømmen. Ja, jeg ligger og savler. I drømmen, så er han faktisk en pizza, du ved godt. Selvfølgelig! Alle drømmer jo om pizza. Med ost. Ja. Og vi tegner pizzaer. Bunden. 10 sekunder. Ja, jeg er faktisk færdig nu. Delicious! Lækker ost. Smeltet ost. Åh, en mokost. Det smelter osten af pizzaen. Den her får også 3. Jeg er gavmild med stjernerne i den her rundtorten, så jeg håber, du har været god. Kæmpe ost oven på pizza. Okay, fair nok. Hvis jeg gav den anden 3, så må den her få 2. Også fordi der er den flotte farver. Du har ikke bare kaldt den 2, man. Jeg gav den 4. Jeg talte for kæft. Hvor våger du? Jeg gav den 4. Det er den nachos. Har den der ost høretelefoner på? Du har godt det samme som mig, man. Ja, jeg gav den 4, så nu vinder med 1 point. What? Det blev lige akkurat lige. God sidste runde der, Torten. Hey, hvis du godt kunne tænke dig pizza, så husk at subscribe til Versinger og Torten. Og så ses vi ellers bare i næste video, ikke også? Okay, tyen, klik ind på den lige der. Hej.